En knocked. Knocked. Han kommer nu. Han kommer nu. Jeg er nok syg. Ja. En knocked. Er det nu vi kører? Ja. Han er knocked oppe i vinduet. Jeg tager ned. En nede. Han ramte mig også en gang. Han knocked. Lad os hoppe ud. Oh my god, ja, det er oppe på marken. Nej, der er en derude. Nej, det var et andet hold. Sig Ja. på ham, sig på ham. Jeg har ham. En knocked. Hvor er det henne? Det ved jeg sgu ikke. Hvor er den bygning her? Ham den anden, han ligger herude. Jeg er på kanten herude. Sig mig død.